Nå, hvem vil I så være i dag? Barca selvfølgelig. Godt, så er vi Liverpool. Gæsteholdet giver op. 0. Ingen protester, det er mig, der er dommeren. På plads! Hør, hvad fanden bliver jeg? Hey, stop! På plads! Ja, kom så, spil her! Spil her, jeg er fri! Kom! Spil, Buster! Ej, mand, spil mig nu! Jeg er fri! Jamen, Buster, din idiot. Hvorfor tager du bolden fra mig? Det er sgu da ikke mig, du skal angribe. Vi er på samme hold. Skvagerhoved. Obstruction! Hvor? Målet er annulleret. Du står på jeres hold. Der er obstruction her. 0. Det er bare fordi, der er mål. Det er snyd. Snyd? Hvad er dig snyd? Der er obstruction, og det er lige her. Pislort. Hvad var det, du sagde? Walter, kom lige herop en gang. Buster! Hvad laver du, mand? Kan der så lade den kridtmaskine være? Kom her, så skal jeg sgu lære dig noget om fodbold. Kom så herhen. Nu skal jeg lære dig noget om færdigheder på banen. Nu skal jeg vise dig, hvordan man dribler. Så, er du klar? Så skal du bare se, om du kan få bolden fra mig her, ikke? Den lynhurtige Kevin Keegan her. Små lækre træk med hofterne her. Ja. Små finter. Prøv nu at se, om du kan tage bolden fra mig.